I har set titlen. Det vi skal i dag, det er Drik milkshake og bolle damer. Igen! Og det skal vi simpelthen, fordi I var helt vilde med den første, så det gør vi en gang til. Og nu har jeg godt nok også lavet en med Christoffer, hvor vi køber Damer. OnlyFans. Men det var ikke nogen lige så gode Damer. hvor vi fandt derinde. Og så køber vi alle Damer. som vi støder på. Hey, der var noget her. Jamen, den bestiller jeg. Og jeg er ikke helt stolt af de ting, vi har købt. Du ligner den der emoji. Hold kæft, hvor du grim. Ja. Jeg har dit hoved! Au, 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 det gør øjnene! Jamen, så tager jeg en ting hernede. Det er godt. Og det er simpelthen En penis. Allahu Akbar! Kan du godt Penis. normalt? Det er lørdag aften, og det er fuld underlag. Drengene, de har ramt den, så det er fuld underlag. Jeg giver dem ikke en chance, når det er fuld underlag. Og man, jeg klipper hele branchen, så det er fuld underlag. Jeg behøver ikke at sige noget. Deres tid er forbigået. De troede aldrig, jeg ville blive noget, indtil jeg gjorde tingene på min måde.